Hej guys, velkommen til en video, som I kan se i på overskriften, titlen, hvad det nu hedder, så er det her en ny serie, og det er Mobberen-serien. Den har vi haft før, så lad os kalde det her sæson 2, episode 1. Jeg har faktisk forklaret det i de andre, men jeg tror, jeg vil gøre det inden. Det er sådan en Mobberen-server, hvor jeg er stadigvæk den samme rang som sidst. Det har jeg ikke lige sat dernede. Men jeg har tænkt mig at bruge Scout, tror jeg. Ja. Der er så en enkelt... hvad hedder det? Lige meget. Jeg har samme rang... Nå, jeg har samme rang. jeg er elite herinde. Det er ikke noget, der koster penge. Det er, altså, koster... Hvad? Det ved jeg ikke. Men det koster i hvert fald, som I kan se her, først 1000, så 5000, så fighter til 7000, er lige noget højere. 1.200, og I får penge for at dræbe mobs. Hvad er det der? Night Paladin. Hvad er det egentlig efter? Nå. Men det er så for det meste en server med ren mobarena, hvor du skal nakke mobs og tjene penge af det, og kan få nye rangs, hvad det hedder. Men der er en enkelt bane herinde, som så er PvP, hvor det er mig og alle de andre sådan free for all, der spawner mobs imens. Så og der tjener du faktisk mere. Jeg ved ikke, hvorfor en der er PvP. Det er vist 19 eller sådan noget, tror jeg. Eller 14. Vi er 19'eren, så vi har en chance for det. Jeg kan faktisk spørge bagefter. Efter den her. Men som I kan se, så XP den tæller ned. Det er ikke til en chance med. Gulig fætterhåling, men det er simpelthen sekunder til, at det begynder. Der er 15 sekunder. Men der kom det. Der kommer snart en livestream, en 200 sub special. Vi er ved de 190, så jeg regner med om en uge måske. Så kommer der en infovideo op om det. Og der får jeg også snart DRPP'en, den her. Nå, men jeg får snart en ny computer, som så er godt, synes jeg. Ah! Men ja, jeg får snart en ny computer. Det gør jeg om 2 uger, det vil sige cirka en uge efter, tror jeg. Efter jeg har fået den nye. Eller fået 200 subs, tror jeg. Det er ikke noget helt 100 på, så I skal ikke lige... jeg regner bare med det om cirka en uges tid. Hvor subs de stiger sådan en pænt meget, synes jeg. Se i chatten, så kan I så se, hvor mange penge jeg lige tjente ud af at dræbe ham. Dø. En til død. Skal lige have noget heal. Og så til sidst, når alle er døde, så er der kun mobs tilbage, så er det indtil du dør. Kom nu! Nå, der døde jeg. Det var PvP'en, 19'eren. Og nu skal jeg se, fald. I må undskylde ikke lige snakke, jeg blev bare helt koncentreret på at skulle nakke noget. Men lad os joine en helt almindelig en lille ting. Der er en der. Eller hvor den døren er. Der er skulle jeg tage cola. Det er så mod mobs i stedet for. Grunden til, at jeg kan Jens med i dag, det er fordi han sidder og spiller Call of Duty Ghost lige nu. Og jeg tænkte, jeg skal sgu have noget at uploade til lørdag slash søndag. Det er jo først i morgen, den faktisk kommer op, kan man sige. Og nu er Jens på, nu tror jeg, han ringer til mig. Men hvis han gør det, så må jeg lige undskylde jer lidt. Ja. Ja, jeg ligger bare på og skriver til ham på Skype eller sådan noget. For han ikke bliver ringet videre. Ikke at han spammer, men jeg ringer, men ja. Jeg har ikke lige... Jo, jeg er faktisk godt. Det er sådan en starfring ting. Hvor du bare højreklikker, eller fanden slår, det tror jeg. Se, spørg, du slår. Slayer, det jeg ved ikke, hvad spillet er. Sådan et forskelligt ranks, I kan så ikke gå ind og tjekke dem ud. Elite og så videre, det kan jeg ikke selv vise af dem lige. Det er faktisk en ret god, den her Viking. Jeg har ikke tænkt mig at bruge den. Den her, den synes jeg ikke meget om, på grund af, altså, forskel. Armoren er lidt bedre, meget lidt bedre, end... For eksempel den her, som har sådan en bue der.
og Sharp V-svær, og det bruger nok ikke lige pilene sådan der. Men der er MCMO på, så ved I det. Jeg foretrækker faktisk mest den her, når det ikke er PP, fordi den fungerer ret godt. Så det er den, jeg tager i den omgang. Ja, undskyld, jeg lige skulle pause. Det var faktisk ret klart. Det var det. Men, de server, jeg spiller på PT, der er faktisk ikke særlig mange. Kunecraft var det meste. PT, altså det er for eksempel i dag, der har jeg spillet den så meget, fordi da serveren er ret meget nede, PT, og så når den endelig er op, så er jeg inde. Den crasher meget på grund af DD, der sidder og pisser lort, og nu er de i gang med at fikse det. Hvad skal det her? Som I kan se her, der er forskellige baner per af de her ting. Der er forskellige baner. Det her, det er en, jeg ikke har prøvet før. Så jeg skal lige se, om jeg overhovedet kan finde rundt. Lige en spring. Der er Luigi. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg brugte den der ekostakke. Whoopsie. Godt så. Men det er sådan meget at holde hinanden i live, synes jeg. Så ja. Så man overlever det. Min personlige rekord, den er på 21, tror jeg. Og det er altså ret svært, det her. Godt nok er der nogle OP-klasser og sådan noget, men det er faktisk ret svært. Og som I kan se ude i højre side, så er der faktisk også en top, ja, faktisk alle sammen kills. Hvor I så kan se, hvor mange kills I får og sådan noget. Lige nu, der ligger jeg faktisk nummer 1. Mærkeligt nok, fordi jeg så prøver. Nej. Okay. Ah, kom nu. Jeg må dræbe dig. Ah. Legend heal. Fuck. Okay, jeg vil dø nu. Okay, jeg skal væk. Ah. Fuck. Jeg er poisoned. Så er jeg ikke poisoned. Lad det mig så lige droppe sådan en her. Så jeg håber, der er noget, der dør. Så vil jeg lige ind og putte over til ham herovre. Ham gutten herovre. Han ser ud til at have brug for hjælp. Super job. Hvad fanden er det? Nå, det vidste jeg ikke. Ja. Holder mig til ham. Shit. No. Kom nu. Jeg vil ikke dø. Ja, jeg døde. Jeg fik et helvedekals. Jeg fik tjent ret meget. Nu skal lige se Arena 2, nu skal jeg lige finde. I kan se, hvordan om de tændte, altså om de åbne. Hvis de lyser, så er de ikke i gang, og de er åbne, og de kan joines og pisse lort. Men hvis de er slukket, så er den i gang. Yes. Den her, den har jeg ikke prøvet, så jeg tager et cheat, eller hvad man siger, et cheat eller sådan noget. Min personlige favoritter, det er Scout og Cheater. Og som I kan se, så er der MCMO i højre side, som jeg sagde lige før. Der er jeg i Axis 154, Swords 68, og Archery 68, og Unarmed 2. Unarmed, det ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal bruge til. Og som I kan se, er faktisk en ret kendt server stadigvæk. Mange spiller herinde og sådan noget. I er velkommen til at komme ind. Jeg skal sige nej. Og hvis I kan, så må I også gerne paye mig 100, en krone. Det er lidt lige meget, det hjælper mig på vej til at kunne få nye ranks, som jeg kan vise jer. Og for den sags skyld bruge til at kunne vinde. Og så en dag paye tilbage, hvis det er. Gange 2 eller lignende. Men så er der Fighter, Knight, Warrior, Legend, Veteran. Og så når du har finishet alle de, nu skal jeg lige tælle så jeg ikke laver fejl, alle de 7, så kommer du om til at kunne blive Adventure. Og så står der plus 1 eller sådan noget, eller bare 1. Og Elite plus 1 eller 1 eller hvad det nu var.
Og så netop med Fighter, Knight, Knight, du ved ikke, hvad man siger. Warrior og Legend og Veteran. Ja, jeg har faktisk ikke oplevet, hvor der er så mange end en. For jeg har prøvet maks 5. Før. Og jeg begyndte at følge. Den her, den er så dejlig. Der er campersteder all over the place. Så jeg tænker lidt, at jeg går op til dem. Det er nogle dejlige steder. Dejlige steder, what? Jeg er ret fint, kan jeg godt mærke på mig selv, men... Yes. Der er ikke nogen killstreak her. Det er fandme dog snigeren. Men det er en ny serie, så hvis I vil se mere af den, så må I meget gerne give mig noget feedback med at skrive en god video og like den og hele lortet. Jeg gider ikke rigtig sige det der med, I må like, fordi det er fuld HD. Altså, det må jeg selvfølgelig gerne. Det tager mig virkelig lang tid. Men nu tror jeg virkelig, eller tror jeg ligesom, folk de har fattet det. Så ja. Jeg behøver ikke sige det mere, synes jeg. Nu liker folk jo selv, hvis de gerne vil. Og som jeg faktisk også kan se på min video, så får vi en del likes. Og den her Gex video. Det er faktisk ret sjovt. Vi kan godt få gode griner over, at jeg har fået så mange dislikes på den. Sådan 21 dislikes har vi indtil videre. Og 470 visninger. Altså, det gør vi ikke andet end at give os visninger, mere fame. Altså, fame. Flere subs, agtigt. Flere, der ser vores videoer. Ikke er det så meget af det, vi sådan går efter. Selvfølgelig går vi efter det, jo. Det gør alle på YouTube. Men ikke så meget af det. Lidt mere af, hvordan man kan se, Gex's fans, de er så sure over, at folk rater ham, og han stopper. Altså, Gex, han burde ikke have, eller Philip, eller hvad fanden I kalder ham, han burde ikke have så ondt i røven over at blive rated-agtig. Det er faction server, så skriver han, jeg kan huske på en server, så skrev han, at han ikke kan leve i fred, eller være i fred på en server. En helt normal server, det er faction server, for det første, det er ikke survival. Jeg kan jo undgå at lade mig blive rated. Altså, som jeg sagde i en anden video, så er jeg blevet rated op til flere gange. Jeg skulle ikke lige ved den. Eller lige ved server run, jeg blev rated på. Ja, jeg har faktisk så meget andet at tale om. Kan jeg godt føle. Ah, shit. Jeg fik 20. Jeg skal faktisk lige spænde på. Okay, jeg er fuld liv, så det er fint. Jeg holder mig lige ved ham her. Det er Wave 10 i bossen. Det var ikke lige en ham der, men nærmere en boss der. What the fuck? Drik det hele. Drik. Ah! Drik. Ja. Jeg er stadigvæk posten nu. Har vi tjent? Jeg har lige tjent. Så vi tjener faktisk kun ind efter posten. Så det er jo dejligt. Den der, som han har, den ser faktisk ret god ud. Ret nyttig. Ret brugbar ud. Den tror jeg faktisk næste, jeg vil bruge. Næste runde. Hvis der kommer en. Jeg tror godt, jeg kan nå en runde til. Altså, det skal ikke komme ind på det. Wow, lol. Ah, hvor er keepersen? Slash. Bang. Pull the shit up. Jeg må løbe. Nå, jeg er død. Jeg fik tjent godt og vel 300 på den. Hvilket er pænt godt at tænke på. Er det PvP'en der? For nu skal jeg lige se, om PvP'en er open. Godt opad. 15. Så er det den vej. Det er rene 5, what? Så vil det gerne være lige her eller sådan noget. Rene 24. Og rene 19. There we go. That cow rat. Nu skal jeg se. Jeg foretrækker faktisk en af de her over. Jeg mener, det var Viking, jeg kiggede ret meget med, fordi den har sharpness axe. Okay, armor. Jeg ved det ikke rigtigt, jeg er sådan lidt forvirret. Det er jo lang tid siden. Ja, det er rank up. Ude fra arenaen, eller?
for at I bliver ranket op, og I skal selvfølgelig have penge til det, når der er, selvfølgelig, altså, in-game monies. Yes. Og kan vide, hvad sker der, så springer. Åh, jeg kan springe ned i ring. Ej, det er simpelthen... Hvordan kan sådan noget egentlig ske? What the fuck? Høj, epic stilhed og epic crap og epic fuck mit liv og... Ja. Men som jeg sagde i nogen af starten af videoen, der kommer en 200 sub special. Den skal vi nok få fedt til at fungere. Der kommer der seriøst noget nyt. Den der 100 sub special gik ret i kaos. Vi gav op til sidst, fordi det virkede simpelthen ikke. Men det var alt for i dag, så mange tak fordi I så med. I er velkommen til John Summer, den er i beskrivelsen. Jeg tror, jeg også snart begynder at lave en main beskrivelse, hvor jeg så kan tilføje mere til. Med alle IP'er, jeg spiller på. Så yes, Faction IP og PS og Lord og yes. Så det var alt for den episode, så I er meget velkommen til at smide like og kommentere og subscribe. Ellers må I bare sige farvel, indtil vi ses næste gang. Hoi hoi.